Så en ven af Vasse og jeg har simpelthen inviteret os ind i hans nye hus. Men der er noget, der ikke rigtig stemmer, som det skal være. Blandt andet får vi en virkelig skræmmende nyhed undervejs. Så hvis det ikke glæder jer, så må man godt smide videoen et like, og samtidig vil jeg komme til at lade i kommentarfeltet. Og når det er så sagt, nyd videoen. Hej alle sammen! Jeg er her endelig! Hej Alex! Selvfølgelig er vi her. Du har inviteret os jo, tror jeg. Var det ikke sådan, gjort sådan? Jeg er da ingen anelse. Det er godt at se dig, Alex. Ja. Det er fantastisk, hej Alex. Super godt, Alex. Det er første gang, jeg sænker. Så det er sådan... Kom indenfor. I er velkommen til at undersøge det hele. Det er også reserveret jeres første gang her i mit nye hus. Yes, men jeg håber ikke, de der trapper der, de var da godt nok lidt brugt. De ser totalt fadet ud. Åh, der er en computer. Hallo, Tia, gå lige væk. Ja, computer. Gå den. Jordan, nej, sådan. Jordan, væk. Væk, Jordan. Jeg skal ind og subscribe til mig på min... Nej, gå nu væk. Hallo, hvis du ikke ser videoen, du har en computer, så like lige den her video, ikke også? Alex, jeg er ligesom sulten, ikke også? Hvor er Alex han? Det ved jeg da ikke. Hallo? Jeg har nogle frysepizzaer. Oh, han er nu. Jordan er sulten. Gå op og lave nogle frysepizzaer til ham. Hvad skal jeg tage i plads ovenpå? Så putter jeg lige frysepizzaen i mikroovnen. Det er typisk, ikke også? Frysepizza. I mikroovnen. Ved du hvad, du får ikke en sprød pizza, du får bare en blød... Det gør man ikke lige meget hvad, når det er en frysepizza, medmindre man har givet den for meget, du kan, altså. Du kan ikke putte en frysepizza i mikroovnen, sådan. Det kan du ikke. Det er jo da se, han gør. Det er jo da se, han kommer til. Nej. Du siger, han ikke har nogen ovn, jo. Stop! Jeg håber, det er sådan en kombi-ovn eller sådan noget. Pizza, yeah. Kan jeg lade være med at, spise den? Det kunne muligt smage godt. Jo, det smager jeg bliver nødt til at være venlig overfor. Alex, pizzaen smager rigtig, rigtig godt. Ja, det må jeg nok sige. Nå, men jeg skal lige ned og se nogle nyheder på tv. Jeg vil også gerne se nyheder. Ja, jeg går med ham. Det er typisk, så bliver de væk og alt muligt, og så bare puff. Attention, I repeat, attention. The guest 666 is back, killing hundreds throughout the whole town. Please stay safe from him, lock the doors, windows, and do not leave your house. That was it for today's news. Stay safe and stay home. Okay, Torden. Så nyhederne fortalte lige om gæst nummer 666. Han er jo bare slået løs og har slået 150 politikken. Han er en total seriemorder. Nej, hvad nu det? Nej, det begyndte at regne udenfor. Ej. Seriøst? Torden. Oh, Jesus Christ, man. Oh my god, det var jeg overhovedet klar på. Oh my god, hvad var det? Det var da helt klart gæst nummer 666. Okay, Torden, jeg går ovenpå og sender en mail til politiet. Jeg går ovenpå og sender en mail til politiet lige med sammen. Jeg havde seriøst ikke været det. Jeg tror... Hvad tror du? Hvad er det, du tror at sige nu? Så fortæl os, hvad du tror. Torden, det er vores tur nu. Vores tur til hvad? Vores tur. Hvad mener han med det tur? Er der tur? Jeg har ikke betalt turpas eller noget som helst. Jeg er ikke en del af det her. Alex, hvad er det, du mener? Hvad skal vi gøre? Vi er nødt til at gå lige nu. Ej, jeg gemmer mig ned under håndvasken. Jeg gemmer mig kan jeg nå et bare fad? Torden, hvor skal vi... Nej, ikke Torden. Alex, hvor skal vi gå hen? Hvad snakker du om? Vi er nødt til at gå lige nu! Ja, han gør sig en til ekstremt dum ud. Hvor skal vi hen? Fortæl os, det er dig, der bor her området. Du kan ikke bare være stille og sige nu noget, man. Vi tog bussen herhen, Alex. Fortæl det nu. Oh, boy. Nej. Please. Jeg har en lommelyk. Please. Din lommelyk virker ikke. Vent, hvad skete der? Jeg kan ikke sige noget. Er du bange der, Torden? Jeg blev ekstremt bange, man. Nej. Hvor er vi henne? Hvorfor har han puttet os ned i en fangekælder? Oh. Og hvorfor har vi ikke opdaget noget? Tryk på knappen, Torden. Nej. Det ser altså så uhyggeligt ud. Vi er nødt til at finde ud af, hvor en vej ud er fra. Vi skal finde et eller andet her. Jeg tror, det er den her store, fede røde knap. Torden, jeg ved ikke helt, om du har... Jeg tror altså ikke, du har ret. Jo. Prøv at, vi kan skubbe til de her kasser, fede røde knap. Sådan. Der er en knap lige der. Der er en knap lige der. Jeg trykker på den. Det er godt, det er. Tryk. Øj, tænd også. Tia. Jordskæld. Torden. Hjælp. Nu er vi bare endnu længere. Hvad er der lige sket? Hvad er det for et sted? Det er ikke Torden, men... Jeg kan ikke lide det. Om bagved. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke se... Løb. How are you? Løb frem. Hvorfor kan jeg ikke løbe baglæns? No. Jeg kan løbe, mens jeg kigger baglæns. Spis værsinger. Torden kommer efter os. Tag værsinger. Nej. Jo. Torden.
Jeg kan ikke se om overhovedet, Torne. Der er ikke noget at være bange for. Hvor er vi på vej hen? Nej, men jeg lever for dig. Hvor chok, mand. Du skal ikke blive det for mig, Torne. Hvad er for passiv? Nej. Han er besat, 100%. Jeg er ikke besat. Hvis jeg var besat, så havde jeg sagt noget som for eksempel... Det er lige præcis, men hvad siger du taler om besat? Hvorfor kan jeg ikke have den gang? Torne, tag din lantern. Kast den efter ham. Jeg kommer ikke til at kaste den efter ham. Kast den efter ham. Du tør ikke slukke lyset. Jeg tror ikke, han er der. Jeg tror godt. Torne, han er her slet ikke. Nej, jeg vil nødt til jer igen. Det var ikke mig. Det er ikke mig. Det er ikke mig, der siger det, Torne. Hallo? Hvor er vi nu henne? Nej. Oh my god. Nogen redder os. Vi bliver ved med at flytte os fra et nyt sted til et andet. Det her, det har ikke nogen slutning. Jeg har ikke lyst til at dø. Jeg har heller ikke lyst til at dø. Valdemar, det er der ikke nogen af os, der har lyst til. Rutter, hjælp mig. Jeg er heroppe. Alex, prøv, vi er selv rimelig mange problemer, så vi ikke rigtig hjælper. Alex, hvad laver du deroppe? Ja, hallo. Vi skal finde en eller anden stang. Torne, tag din t-shirt af. Nej! Og så tis på den, og så tager vi den fast, og så bøjer vi stangerne. Det er en decideret ulækker plan. Jeg ved ikke, jeg besvimede, og så forsvandt strømmen, og så i hele huset, og så vågnede jeg op hernede. Åh, nej, Torne. Kan jeg sætte mig i stolene? Jeg har fundet et billede af dig hernede. Du siger ikke, det er det billede af en clown. Det er det bedste her. Ja, fandme. Wow. Hey, vi er nødt til at finde en nøgle for at låse op. Han må være herinde i cirkuset. Jeg fandt den, Torne. Det er godt. Alex, jeg har nøglen. Jeg kommer og redder dig. Sådan det er. Så hey. Forsvandt du. Tak for at redde mig, gutter. Det var slet. Jeg, altså jeg gjorde alting. Det var slet. Hvor blev Tiamia af egentlig? Jeg tror, jeg løb den her vej. Jeg ved ikke, hvad er det dumme gæstning med os? Did you just call me stupid? Ja. You're gonna pay for that. Oh my god, hvorfor har den nok sagt? Ej, stop. Torne, det er stadig ikke mig, der griner. Det er værst, jeg har besat. Nej. Nej. Alex! Nej! Hovedet røg! Hvad? Hovedet, det kan ikke bare ryge. Hvordan var det? Nej, det var sidst. Hjælp os. Nej, nu er det fang. Oh my god, og hvorfor er det så højt? Jeg kan det ikke. Oh my god, det ser, hvis du tror, at vi låste ind i et bur eller et eller andet. Tag værelse her fast. Ja, hvorfor vi låste ind i et bur, samtidig med, at vi låste ind i et værelse? Nej. Ja, Torne, hop. Lige brug dine elefantkræfter. Hop. Så kan det være, at vi går og ødelægge buret. Kom så, vi holder en fest her. Det er godt, mand, min karakter hopper. Hvor er det godt. Hvor mange gange, hvor meget skal vi hoppe, mand? Vi er klar, jeg gjorde det. Vi er ude. Vi er nødt til at lede efter et eller andet herinde. Hvad? Jeg har fundet en læge. Jeg har fundet læge. Jeg har fundet en stol. Er du læge? Læge, er du læge? Hjælp mig! Nej, hvad laver du her? Og hvem er du? Ja, hvem er du, læge? Gæsten, han låste mig herinde. Hvad så? Hjælp mig. I skal finde noget inde i et af rummene til at fjerne det her. Hvad skal vi bruge? Måske der er der, har fundet. Jeg har fundet en hammer. Hvordan kan du være så tage så lang tid? Kom nu, vi skal hjælpe ham, der er lægen. Okay. Kan du fortælle os, hvad der foregår her, læge? Gæsten, han ødelægger bare hele byen. Hele byen? Hvorfor? What? Han er bare så magtfuld, at han ødelægger alting, og Det bliver også næste gang. Ja, Torne, vær blive her, jeg låser dig inde. Jeg skal bare finde en dør, så vi kan blive låst inde. Der er ikke nogen dør. Hvis der er noget, der er startet, så er der også noget, der er muligt at afslutte igen. Det er ikke bare en læge. Han er så klog. Det er en klog læge. Hey, der er en ventilationsgang deroppe. Måske skal vi hoppe ind i den, og så kan vi finde en vej ud. Okay, der er mere end et klogt menneske, det må jeg sige. Hallo, jeg så altså godt ventilationsgangen før. Vent. Der er helt mørkt. Nej, det ligner en kæmpe labyrint, jo. Jeg tror, vi er nødt til at finde en vej ud af den her labyrint-ventilation. Okay, Torne, vi skal finde udgangen på det her område. Det ligner, du tager en selfie. Du går forkert, det er typisk værelse. Han går hele tiden forkert. Hvor er lægen? Jeg ved da ikke, om det er der. Jeg ved da ikke, hvor lægen er. Hvorfor er det, du siger, der er noget hernede, og så skal vi gå den her vej, og så går du bare tilbage? Nej, det var ikke den vej. Jeg taler den anden vej. Det er fordi, du kan selvfølgelig ikke se min mus. Det er også... jeg har fundet lægen. Har du hørt om... Og jeg har fundet vejen ud. Nej, stop. Så holder vi. Kom her, okay, jeg har fundet vejen ud. Ja, det vil jeg meget gerne. Kom jeg nu, men! Og der er du. Ja, kom nu. Jeg var jo lige ved at være der. Jeg skulle bare se, om der var nogen, der havde var glemt herinde. Jeg skulle være sikker på, at jeg havde fået alle med. Hvor er vi? Vent, nej. Nej. Ja. Læge, kender du noget til det her, hva'? What?
Okay. Man kan ikke få morgenstjernerne. Nej. Kan ikke få morgenstjernerne. Ej, okay. No. Så tager vi en kølle. Giv mig en kølle. Total uden våben. Okay, før det her, det skal I altså lige tage et våben, ikke også? Og så skal I ikke tage det lige nu. Men vi skal nok tage det, når vi har fået brug for det. Jamen, jeg vil også gerne tage det nu, mester. Har vi taget våben? Har vi taget våben? Okay, vi skal passe på, at vi ikke falder ud over. Syren, den er ved at stige. Skal jeg over på den anden side hurtigt? Nej, det er bare løg. Okay. Det er bare løg. Svær er de her hoppe? Okay, de er meget svære hoppe på, Ton. Nej! Du er ikke død, vel? Jo. Det er sygt syre, det her. Du døde også, mand. Nej, jeg gjorde det. Det kan T, jeg skal under på. Jamen, hvad så? Du hopper tilbage. Jeg er på vej tilbage. Åh, nej, jeg skal skynde mig. Okay. Hvor er det dumt. Okay, lad os skynde os op ad den her elevator. Lad os skynde jer hurtigt ind. Det er den dummeste idé, at gå ind i en elevator, ikke? Åh, Torden, det regner. Vent, er vi oppe på taget? Vent. Wow, vi er oppe på toppen af en meget, meget høj bygning. Oj, Torden, ved du hvad, tag din trøje af, Torden. Nej, vi kan ikke engang hoppe ud over. Og så tis på den. Og så du skal stoppe med det. Nej, jeg har ikke lyst til at tis på min trøje, mand. Prøv at se, hvor høj bygningen er. I må altså ikke falde ud over, ellers så brækker I nogle knogler og sådan noget. Nej! You falling off from breaking your bones instead of them. Doktoren overlever ikke. Jeg kan mærke det. Nej. Hvad laver han? Total slow motion spark, mand. Han sparker ham lige i nogerne. Hvorfor sparker han ikke igen eller et eller andet? Skal vi til at slå på ham nu? Jeg har ikke nogen våben. Nej. Hvad? Jump off eller slås? Vi har ikke noget at slå ham med, jo. Vi er nødt til at hoppe ud over tårnen. Hoppe ud over, vi er nødt til at sige, at hoppe ud over tårnen, så. Det er selvfølgelig ikke, fordi vi er tøse, og vi ikke tager kæmpe med ham. Det er bare, fordi vi ikke har noget våben, jo. Vi tisser på vores trøjer, inden vi tager med først, selvfølgelig. Og så bruger vi den som faldskærm. Guys, hop af bygningen, alle sammen. Folkens, vi hopper ud over. Ja! Torden. Jeg kan ikke lide det. Den dårlige slutning! Nøj! Torden, vi er tilbage op på taget med gæsten foran os. Den her gang hopper vi altså ikke af. Og nu skal vi prøve at se, om vi kan få den gode slutning. Ja, forhåbentlig. Vi har ikke fået nogen af de våben, som vi prøvede at tage et våben igen. Vi kunne ikke få dem. Nej. Morgenstjerne, bat, hvad som helst. Prøv at få noget. Jeg ved ikke, om det bliver et problem for os. Vi gør det højst sandsynligt. Ved du hvad, gæst? Det er tid til at dø. V-man og Torden. Vi rotter sammen mod dig. Ja, så lad os gøre det. Men vi har fået den nu, man. Ja. Seriøst. Min er pizza. Hvad er din? Min er en morgenstjerne. Ja, altså, jeg har en pizza i hånden. Øj, vi nakker ham. Han er totalt færdig, man. Det går hurtigt, det her. Åh, se. Vi er gæsten er væk. Gå væk. Jeg springer ud over, hvis du ikke står der. Det her, det var bare ligesom fuldstændig som en maraton. Men det hele er slut nu. Skal vi ikke hjem og mikroovnen noget mere pizza? Jeg skal ikke have mikroovnen pizza. Det var bare en test, Torden. Jeg skulle se, om du var den gode. For vi har fået en god slutning. Torden, vi er i Alex's hus. Ja. Men hvis du vil finde den hemmelige slutning, så er der er en ledtråd. Okay. Så siger Harry Potter. Så han bor bag sådan en trappegørn, ikke? Rimsig på en gang. Jo, han bor bag en trappe. Men kan jo ikke sådan... Jo, se jer, Torden. Der er et hul, der er rum herinde. Der er med at trykke. Du må ikke trykke på den. Jeg trykker på den. Jeg har også trykket på den. Jeg spamklikker den. Jeg har også trykket på den. Oi. Jeg spamklikker. Torden. Hvor er vi på vej? Vi er på vej ind i et nyt spil. Hvor er vi? Det er Alex's hus. Måske kan vi gå derind, Torden, og så se, hvad der foregår. Vi har et mål. Vi har fået en mission, Torden. Det er, vi skal gå ind og finde et eller andet i Alex's hus. Vi går nu. Ja, jeg ventede på, hvad tårnet. Jeg går op på første sal på hans meget brunke trappe. Det er ikke B-trappen, vel? Torden. Ja? Jeg har fundet noget helt vildt mærkeligt i Alex's hus. Hvad har du fundet? Mikroovnspizza. Ej, nu holder du. I stedet holder du, mig. Jeg går ind på en soveværelse. Jeg har ikke fundet noget endnu. Jeg prøver at gå ind i det skab, måske jeg har han noget mærkeligt på computer. Oh, Torden! Kom op på en soveværelse. Nu er jeg inde på soveværelset, ja. Gå hen til computeren, Torden. Hvad er det? Det er machete. En machete! Man kan klikke på den. Er du klar til at klikke på den? Ja. Bare 3, 2, 1 nu. Det er en machete. Ja. Tror du, Alex har noget med det her at gøre? Åh nej, det håber jeg seriøst ikke. Hvorfor ligger den her?
Der er nogen, der kommer ind, Torben. Nej. Der er nogen, der smækker på døren. Nej. Vi er nødt til at gå ned og se, hvad det er, Torben. Jeg har virkelig ikke lyst. Kom med, Torben. Jeg er godt ned nu. Kom med. Nej. Jeg hopper ned. Okay, der er ikke noget i køkken. Ja, jeg hopper også direkte ned. Sådan. Jeg er nede. Jeg kan ikke se nogen dernede. Jeg åbner døren. Jeg åbner døren nu. Jeg åbner også døren. Nej, den er låst. Den er låst! Torben, jeg har ikke låst den. Vi tager sofaen og kylder igennem ruden, og så går vi ud. Sofaen? Oj, vi skal finde en nøglerne, tror du ikke? Ja, okay. Badeværelset måske? Vent. Oj, den ligger ude på badeværelset. Okay, ude på hvor på badeværelset? Den ligger på badekar. Jeg har taget den. Okay, jeg har også taget den. Okay, jeg går ud af badeværelset nu. Oj, døren er åben! Oj! Lad os komme ud herfra, Torben. Jeg kommer nu. Kommer nu. Er du klar til at gå ud? Ja, jeg går ud nu. Jeg går også ud nu. Oj. Nej. Torben, er du gammel sådan brudt? Nej, det er gæsten! Please ikke dræb mig! Hvorfor var kniven hjemme hos Alex? Hvad er det for noget? Han hæver hovedet af Alex! Torben, hvad foregår der? Jeg forstår det ikke! Jeg forstår det ikke! Hvad er det, Torben? Jeg er super rundt forbedret over den hemmelige slutning der, men tusind tak, fordi I så med alle sammen. Det var en kæmpe fornøjelse med mig, Torben. Vi siger tak. Hvis I ikke allerede har subscribet til vores kanaler eller like videoen, må I meget gerne gøre det. På gensyn alle sammen. Hej hej. Hej hej.